Huset Phoenix med logoet Fugl Phoenix, som jo er symbolet på fornyelse og transformation. Fugl Phoenix dør jo og genopstår sådan transformeret, fornyet. Og det sker med stor spredning på, men faktisk så er det sådan, at det vi symboliserer her, det er fornyelse, transformation, sådan i den overordnede symbolske del af det. Huset Phoenix, det er jo en drøm, der bliver til virkelighed her i 2012. Og det er med en vision, som er at skabe fællesskab og være et samlingspunkt. Et samlingspunkt for folk, der ønsker inspiration i livet, men også for de behandlere og foredragsholdere og egentlig folk med interesse i at være ude og skabe inspiration for andre, som ønsker at være med i et fællesskab. Så Huset Phoenix, det er egentlig opstået af et samarbejde med en forening, der er stiftet, som hedder Foreningen Fugl Phoenix, som så faciliterer sig her i huset, og dermed så hedder huset så Phoenix. Og det, der så er formålet her, det er at skabe et bredt udbud af aktiviteter for folk, som ønsker eksempelvis at tabe sig eller fordybe sig i sig selv via yogaen eller mindfulness. Folk, der ønsker at styrke i kroppen, som værende pilates eller nogle af de holdaktiviteter, der kan være. Det kan også være foredrag. Helt fra noget af det, vi arbejder med, det er for eksempel børn under særlige forudsætninger, altså højt begavede børn eller særligt sensitive, også i forhold til voksne, også nogle foredrag, der kommer til at køre. Der er ikke en specifik genre andet end det handler om sundhedsfremme, det handler om fornyelse i livet, det at skabe forandringer eller blive inspireret. Alle har adgang, lige fra hvad kan man sige, fra behandlerdelen til folk som medlemmer. Så det bliver sådan, at man melder sig ind i foreningen Fugl Phoenix, jo, som så har til huse her blandt andet. Og der betaler man et kontingent, og så har man så fri adgang til holdaktivitet. Og så nogle af de aktiviteter vil også være ude af huset. Det vil være oppe i svømmehallen, hvor vi arbejder på at få aquasumper op, og det vil være også i forhold til større hold, hvor der skal være flere på med zumba og step og noget styrke. Og der samarbejder vi så med Asnes Gymnastikforening, og vi har samarbejder med flere andre frivillige foreninger her, for at tænke på, at vi vil gerne have medlemmerne i centrum, sådan så det ikke er hver smeder, altså hver forening smeder sit, sådan så vi kan få flere på holdene, og så deler vi omkostningen, og på den måde så bliver det bare et større fællesskab igen at være på de her hold. Så i stedet for at rende og konkurrere med hinanden, så kan vi lige så godt samarbejde. Så det vil sige, at aquasumba, det er noget af det, jeg underviser her i området. Og der betyder det så, at så kan vi måske være 4 foreninger i bassinet på samme tid med hver sine medlemmer. Og så er det bare en federe oplevelse, en sjovere oplevelse. Det er så den nye hovedindgang her. Og vi har brugt en feng shui-konsulent til at kigge på farvebruddet, til at kigge på, hvordan skal det bygges op, det her igennem det hele. Så det er meget gennemtænkt her. Man kommer ind, og der er lige toiletforhold her, og så er der noget omklædningsforhold. Der kommer selvfølgelig noget for her, så man lige kan trække et gardin for til at klæde op. Og så kommer man med videre ind her. Og så er huset sådan set delt op i, at der er en klinikdel her, hvor der er 2 behandlingsrum. Og så har vi en venteposition, altså der er ligesom her, hvor man kan sidde og hygge sig lidt, læse lidt, der kommer nogle tidsskrifter og det. Og så herinde i den større sal, der har vi så alle vores holdaktiviteter, foredrag, workshops osv. Men lad mig vise jer behandlingslokalet her. Det ene af dem. Så der er vi også ved at være færdige her. Når man kommer ind, så sidder Buddha hernede lige og hilser pænt velkommen. Og det er et behandlingsrum, hvor man både kan opleve massage og zoneterapi, kraniosakralterapi, healing. Og så vil der også være en kostvejleder tilknyttet her, hvor man så sidder her og tager dialogen. Og, vi lægger meget vægt på i behandlinger, at man har en god dialog, måske både før og efter behandlinger, helt individuelt af hvem det er. Og så noget helt andet, rummet her kan blive brugt til os, som vi er ved at planlægge nu. Det er små meditationsgrupper her, fordi vi er lidt væk fra, så der er ikke nogen lydforstyrrelser, og der er egentlig bare helt ro på i det rum her.
Og grunden til, at det skal køre non-profit, det er, at jeg er sådan en privatperson, jeg er studerende, og jeg skal ikke ud og tjene penge på det her. Det er det. Så det er min drøm, der går i opfyldelse at stille huset til rådighed og få skabt de her aktiviteter og få tilført Asnæs og også have nogle områder. Jeg hører rigtig mange tale om, at ej, hvor dejligt, så skal vi ikke køre helt til København eller Roskilde for at være med på nogle inspirerende foredrag eller komme til nogle af de her specifikke workshops, som også kommer til at køre her. Hvis vi går op i det store lokale, så det her rum, det er multirummet, det er det, der bliver brugt til meget. Den her væg herovre, den er til udstillinger, hvor lige i øjeblikket er det Nanny, der udstiller her. Og billederne er særligt udvalgt til brug her i huset. Når man går ind ad døren her, så vil man opleve, at vi har valgt at sætte nogle japanske døre op. De kommer fra Japan, fra et hus i Japan, og man skal bukke sig, medmindre man har min højde selvfølgelig, så skal man bukke sig ligesom for at træde ind i rummet og entrere. Og så har vi valgt at tænke meget omkring farvebruget her også. Hele frontpartiet, der er Feng Shui-konsulenten ved at måle og veje, og hvad der ellers skal gøres for at kigge på, hvordan får vi lavet det her indbydende, hvor der er et bedre lysindfald. Herovre på denne her væg, der er sat kæmpe fotogalleri op, og vi skulle have noget vand ind i rummet for at skabe noget liv her også. I går der havde vi en workshop her med yoga, og det virkede fantastisk. Der var rigtig god respons også på rummet, og det at have et stort fint billede her. Så er jeg gået meget op i lyd her. Vi har valgt at centrere lyd med 4 højtalere og noget godt anlæg. Og det betyder sådan set bare lige meget, hvor man er i rummet, så får man en god klang i det. Rummet herinde det bliver brugt til meget forskelligt, lige fra Diksha, hvor vi sidder i stor rundkreds, til hvor der er noget levende musik, noget akustisk guitar, til yoga, til workshops, til foredrag, der vil foregå denne her vej med projekter på. Og så vil det her rum bare arbejde og udvikle sig. Så noget helt andet er, at vi arbejder i forhold til at få lavet det sådan, at vi kan lave legestuer. Det er et rum, hvor børn kan udfolde sig, og hvor vi også har lidt dans for børn. Lidt Zumba Atomic, Zumba for børn her også. Ja. Det er en stor oplevelse at stille huset til rådighed, og så opleve den store interesse, der er for det. Det er jo rigtig, rigtig stort. Og en bekræftelse på, at det her det er det rigtige valg. Og så skal vi bruge en rumtid på at bygge det op, stille og roligt. Jo. Og der er ingen stress og jag, fordi huset står her jo. Så det former sig stille og roligt.